Jamen, Jyske Trebold-koncept er et koncept, i hvert fald i vores klub, Hjorts EO. Vi tager meget imod. Hver eneste år, vi har 2 stævner, vi skal med til i år med Jyske Trebold. Fordi det er et anderledes stævne end alle andre stævner. Jeg lægger mærke til nu, hvis man ikke har nogen fast målmand, eller ikke fast målmand, men fast bagerste mand. Kan I godt se det? Ja. Men alle mand skal med op og angribe. Jamen, det er organiseringen med det. Måden det hele det er lavet på, og så de her udendørsbander. Det har vi jo ikke andre stævner udendørs, der kører på den måde. Det er godt, så skal man ikke. Så den eneste måde, man kan få indkast og alt det der, det er ved at skyde det ud over. Her, prøv at se der, det er der ingen bander der, så der kan man spille med ude. Det er det nemt at skyde den ud, men det er det ikke derovre. Der skal man skyde højt ud. Her er der alt arrangeret. Man kommer bare herud det eneste, man skal det at deltage med holdet, og så sørge for, at drengene har det sjovt. Men ved I hvad? Ligesom vi sagde sidste gang, det var simpelthen så flot spillet derinde. Og så til dig, at se, I kæmper så flot, som I gør. Var det sjovt at spille derinde igen? Ja. I er også bare gode. Og vi har ikke de store problemer med at regne ud, hvem der skal guld, sølv og bronze. Det er nemlig sådan, at vi alle sammen er vinder i dag. Vi skal alle sammen have guld, og velkommen til medaljeoverrækkelse. Og det foregår nu her på førstepladsen, hvor vi skal... Jamen, det betyder utrolig meget, når man har spillet de antal kampe, de har 4 her i dag. Og så kommer over og få den kroning, hvor alle tilskuerne står og stævneledelsen er der. Man får en overrakt, som om, at det er et VM eller et OL. Det betyder rigtig meget for drengene. Tak til jer. Værsgo til Hjortshøj. Så må jeg Så får man sådan lidt sundfuld i maven. Med stor hånd. Og gå derinde. Og så turen kommet til Hadsten. Værsgo til Hadsten.